Og så har Mathias fået slikhår. Nu skal I se, hvordan man gør. Nej. Har jeg ikke sagt den. Så nu skal Mathias have injektion. Nej. Så skal jeg holde telefonen? Så kan de se i spejlet, hvad han gør. Chum og hum him. Hvad er det? Hvad er man kan have hårlagt? Hvad gør hårlagt der? Holder dit hår stift. Når jeg kom ned. Ja. Det var bare lige Tobias. Ja? Det gik fransk også. Ja. Ja, hej. Hva? Jeg har slet ikke fået hårlagt i. Nej, det har du ikke. Ja. Du bruger du ikke mere. Jeg har Det er til kunder, det der. Jeg er slet næsten... Jeg har gjort sådan... Ej, det skal du se, du har. Det har jeg! Det har jeg gjort. Er det ikke rigtigt, Mathias? Jo. Det er derfor, alle tror, det er fyldt med lovlagt. Ej, det er det så ikke. Sådan er. Vil du se videoen? Nej, Nej, prøv at se her. Vi har faktisk video.